Halløj! I dag så vil jeg bare, jeg ved ikke hvor lang tid den her video kommer til at blive, men det vil bare være min 100 sub special video. Og jeg har faktisk lidt en speciel ting, det er derfor det hedder en 100 sub special. Ja. 100 sub special vil jeg gerne lave, og jeg er bare mega glad for, at jeg endelig får 100 subs. Mange tak til alle jer, der støtter min kanal. Men jeg synes bare, vi skal komme til det. Ja, jeg valgte bare et eller andet outfit, som jeg synes ser nogenlunde ud. Men jeg vil gerne udgive den her fancode. Det er egentlig bare mit YouTube-navn og mit GorillaTech-navn. Og ja, det KBRVR, det er mit GorillaTech-navn. Så hvis du finder mig, en der hedder KBRVR, i en lobby, hvis du bare kigger på leaderboardet, så kunne det måske være mig. Jeg tror også, jeg er den eneste, der hedder KBRVR, de her i GorillaTech. På grund af, der er rigtig mange navne. Jeg så en, der bare hed helt vildt mange navne. Han bare... Så jeg lige helt vildt mange navne. Men helt vildt mange tal i sit navn. Bare kun tal. Men jeg vil bare udgive den her fancode. Og hvis jeg kommer ind på fancoden, og der er folk herinde, så skal I bare lige vide, at min mic er seriøst dårlig. Skift der lige der. Skiftede det bare lige sådan hurtigt til dag? Eller var det allerede... What the heck? Men jeg vil bare sige mange tusind tak. Fordi... Jeg er bare sindssygt mange tak. Jeg har glædet mig til det her. Helt for at være helt ærlig, så i starten, da jeg tænkte, at jeg skulle lave en 100 sub special, fordi... Altså, det er hele tiden... På grund af... Fra... nogle dage siden måske. Hvad var det? I går, der tjekkede jeg min kanal, og der havde den 78 subs. Og så skiftede det lige pludselig til 118. Så jeg fik sådan over 20 subs på en dag. Så det synes jeg bare er sejt. Og ja, jeg har sådan lige brugt næsten alle mine shiny works. Jeg har sådan næsten 10.000 shiny works. Ja, fordi jeg købte den der. Så jeg har næsten brugt allerede 10.000 shiny works. Bare på ting herinde, og nu har jeg kun 600 tilbage. Intet kan jeg købe herinde for 600. Men ellers så håber jeg bare, vi ses i min fancode. Måske, hvis I er heldige, så joiner jeg min fancode for at se, om der er kommet nogen derind. Det er ikke sikkert, at I alle kommer til at se den her video, men please. Jeg vil bare have, I opdager, at jeg har en fancode, så jeg kan snakke med mine fans herinde. Og igen, KBRV er min fancode. Så jeg synes bare, at det kunne være det. Og I kan også spørge mig om spørgsmål og sådan noget. Jeg vil meget gerne lave en video, og jeg svarer på dem. Eller I kan også skrive challenges. Så vi ses.